her i kommunen, for de fleste af jer, i hele jeres tidlige uddannelsesforløb. Det er jo altid med stærke følelser for omkring jer, at jeres forstander og lærer tager afsked. Det har vi jo set før. Så der er altså også en smule vemod i hvert menneske, som skal forlade sin skole, hvor man menneskeligt har udviklet sig i samspil med kammerater og lærere. Og I kan jo ikke komme udenom, at i resten af jeres liv, så vil I være præget af denne tid på handelsskolen. Selvom nogen af jer kun har været der et år, så vil I det. Prøv bare at tænke tilbage på, hvem I var for 3-4 år siden. Og så husk, at det er jeres generations lod på tilværelsen mere, end det måske har været før, at fortsætte med at være i uddannelse. Og for mange vedkommende også være dem, der på den ene eller den anden måde skal videregive det, I har lært. Den samfundsviden, nu og i fremtiden, er det største, man får til låns, og som man er forpligtet til at bringe videre efter bedste evne. Det er ikke samfundets ønske og mål, at det kun skal anvendes i et ego-trip til fordel for den enkelte. Det, der gør vores samfund til noget særligt, er den store frihed, både af åndelig og økonomisk rang, som vi har tradition for her i landet. Derfor, kære elever, tag vare på jer selv. Brug jeres dygtighed, så I med god samvittighed overfor jer selv og jeres forældre, og det samfund, I er en del af, kan arbejde videre og blive nogle af de gode mennesker, som vi alle sammen gerne vil sætte pris på. Til slut vil jeg sige, prøv nu selv og prøv jer selv af. Rejs ud og lære mere, men husk, I er altid velkommen tilbage i den kommune, i det fællesskab, der vil vedblive at holde af jer. Vil alle rejse sig, undtagen eleverne? Og nu bringer vi et trefold i kuranten for vores 1990 handelsstudenter. De længe leve! Nu vil vi gerne have lov at byde på et glas, så hvis I kan finde ud af det, vi laver og komme til et glas, så værsgo. Og efter eleverne er forældrene velkomne. Thank you.
Thank you.
tænkt fra Ishøj Kommune, så I kan have noget at tænke på, når I tager det op af lommen. Så hvis eleverne vil komme på scenen, så skal I få. Thank you.
ikke vide alt på forhånd. Jeg vil bare have lov at sige dig tak, fordi du er kommet med så mange gode hanselever her på Rødhus. Ja, og jeg har været stolt af det hver eneste år. Ja, og fordi du nu vil koncentrere dig om at undervise, så siger jeg tak for din indsats indtil nu, og her har du lidt med på bolden. Ej, det er næsten af for meget. Stolt. Det er et smadret godt resultat, jeg er kommet med hvert år. Det er jo en lille, som jeg tænker så meget længe på, at man er sådan en lille bygge, hvis I hører. Så det er jo en lille bygge.